Vi har maddag herude i børnehaven, og det er en maddag sammen med en forælder, som kommer en gang imellem og laver mad sammen med børnene. Det starter om morgenen, hvor vi møder ind, og vi snakker om, at i dag skal vi have maddag, og hvad vi skal lave. Vi snakker omkring råvarerne. Børnene er med til at skralde og vaske og smage på nogle forskellige ting. Når vi så har lavet maden, jamen, så handler det også om, at vi spiser den sammen. Vi bliver gode til at spise med bestik. Vi spiser det samme. Man får smag på noget nyt. Det er jo ikke alle børn, der sådan er helt vilde med alle råvarer. Så det er en rigtig god proces. Selve det at være i køkken og få lavet mad, det giver rigtig god mening. Claus er uddannet kok, så han kan byde ind med rigtig mange ting, som vi andre måske ikke kan. Jamen, i dag der laver vi tomatsuppe, og der er det vigtigt for mig også at være god til at snyde børnene lidt med også at putte lidt pastinak og gulerødder og sådan noget i suppen, sådan så at man også får det sunde med ind i det, men også at børnene er med til at lave det. Det giver noget andet ved, at børn sidder og spiser det samme måltid mad frem for madpakken. Jeg synes, det er hyggeligt, og jeg synes, det er dejligt som forældre at kunne være med til at gøre en forskel og hjælpe et sted, hvor der er brug for et par hænder.